Hej YouTube. Hvad så? Så er det episode 3 af Farming Simulator. Faldskærm, Markus. 2013. Ja, så er det jo bare i gang. Vi har lige taget et lille lån og noget høstet og sådan. Nej, ikke høstet, hvad er det, sået. Ja. Så, men det er ikke helt så meget vi at lave. Går sindssygt langsomt, så ellers sker der ikke så meget andet. Ja. Så, og nu skal vi til at købe ting. Ja. Købe. Har du råd til en crosser? Ja. Kan du huske, vi tog det der lån? Nå ja. Det er sjovt, jeg havde allerede glemt det. Det er ligesom når du ikke optager, så har jeg det som om du optager. Så optager, så er det som om du ikke optager. Det. Ja. Sådan, og så skal vi lige have... Nej, det var faktisk det, tror jeg. Jeg er stadigvæk træt. Okay. Så skal vi købe nogle får. Det kan vi godt. Hvor mange køer har vi? 10. Ja, okay. Er det ikke fint? Jo. Skal vi købe 100 får? Ja, okay. Ikke 1000 ligesom sidst. Nej, vi køber bare 100. Skal vi ikke gøre det? Jo. Så skal der købes. Vi vender lige tilbage, når vi har gjort det. Så er vi tilbage igen efter at have købt alle de der får. Så skal vi... Du spærrede bare lige for mig, fordi du buggede. Nå, men ja. Nej. Nej. Sådan der. Hold da op. Tager du ikke lige traktor herover? Vi skal køre med en traktor det meste af tingene. Okay, altså den der såmaskine. Nå, nej, bare tage traktoren. Altså tage såmaskinen fra, så bare tage traktoren herover. Nå. Fordi vi skal jo have traktor med til at trække tingene hjem. På den måde. Ja, simpelthen. Ja, og det er fordi jeg kører, så nu skal vi til at så græs også og sådan nogle ting. Din stemme, Nå jo, vi skal også lige have købt den der mark der, det havde jeg helt glemt. Din stemme er lidt underlig, men Nå. Det går nok. Jeg er engang kommet hen til traktoren endnu, fordi at jeg går så langsomt, når jeg lægger. Jeg er allerede tilbage til på gården med den første ting. Det er den, vi skal klippe græsset med. Så. Start energy. Så tager jeg den her, og starter den. Kom nu. Sådan, og så skal vi bare have den der af. Så kører vi. Ved du, hvor langsomt jeg er? Så er vi på vej over. Der var der en vogn, eller hvad? Sådan en stor lastvogn. Så kører vi. Nu tænker vi sådan, man kunne putte vogne på en havetraktor, og så trække en eller anden mega vogn. Og ja, vi spiller med rigtig mange mods, så hvis I bare har almindelig Farming Simulator, I undrer jer over, hvor det er, nogle af tingene kommer fra. ja, så sender jeg et link, så lægger jeg et link i beskrivelsen til ham, hvor I kan finde alle modsene. Men hvor er du hen? Jeg er over ved shoppen og på vej tilbage med nummer 2 ting. Pas på, jeg kommer kørende. Nå, jamen, godt du giver en varsel, Tobias. Det er sådan lidt farligt, når jeg kører. Sådan. Så kører vi med katastrofeblink. Så. Husk nu at sætte Nå nej, det gør du ikke. Jo, jeg har lige sat rotablink på. Nå nej, det var katastrofeblink, altså sådan blinklysene til højre og venstre, de blinker. Nå. Se. Jeg har ikke numpad.
Jeg har faktisk et Hvor test. skal vi sætte vognene og det hele, tænker du? Gården. Okay. Bare ud med det, fint nok. Nej, jeg tænkte, det vi kan få ind nogle af stederne, det må vi godt få derind. Ja, nu kører vi det bare lige over til gården. Og så tænkte jeg køber lige den der nummer 40. Sådan. Så har vi også mark nummer 40. Fedt. Hvad? Har du ikke fået en ting endnu, eller? Jo. Okay. Jeg er ved at køre væk. Du kommer med fuld fart. Ja. Og Ja. katastrofeblink til os. Men lidt mere forsigtig end tørreplan. Sådan. Kedelig liv på stegsmad. Nej. Med kedelig støjsmad. Nej, Ja. det var en anden vej, jeg skulle. Sådan. Kom nu. Sådan. Så. Mm. Så kan du tage den sidste ting. Hvad? Altså i starten der stille er det bare lige midt ude i det hele. Det gør jeg også. Jeg gider ikke til at rette det til. Og når jeg siger midt ude i det hele, Mikkel, så mener jeg seriøst midt ude i det hele. Jeg synes, at den holder ind i siden. Ja. Sådan. Er du allerede på gården? Skal jeg køre tilbage efter den sidste ting? Nej, det vil jeg gøre. Nå, selvfølgelig er jeg efter. Hvor mom. Jeg kører lidt offroad. Ui. Hvis jeg kører nogle gange i traktor. Jeg kunne også godt tænke mig, at min gjorde. Ui. Dush. Jeg er glad for, at der ikke kommer buler i. Nå ja. Eller hvis de kunne gå i stykker. Nej. Ja. De kan faktisk godt gå i stykker, hvis man Altså, kører ned i vand. Nå ja, men altså, sådan ved at køre ind i ting. Nå. Jeg kommer lige styrtende her. For sent. Så. Goddag med dig. Du håner mig. Så du, Mikkel. Jeg tænkte, jeg troede jeg kom, du kender godt den lille skråning ned deroppe fra. Ja. Og på den shop med. Så havde jeg tænkte, at jeg nok kom ud over skråningen. Så flyver jeg bare ud over den der kant. Jeg kan ikke lige huske, hvor køerne de er, men det er egentlig der, vi skal den her væk. Så, undskyld, ikke væk. Det er der, vi skal den væk. Væk med brættet, altså. Sådan. Jeg kører ind. Kører sådan lidt zigzag, men altså. Nu skal du heller ikke udlægge mig, tærskeren din. Det er ikke med vilje. Altså. Nu til dig, altså. Sådan. Så husk at slukke, når du går ud. Flyt dig. I trafikken skal jeg ikke tage hensyn til dem, der går. Det er dem, der skal tage hensyn til mig, det kan jeg godt sige. Men det var bare fordi jeg laggede, og så kom jeg til at trykke på noget, og så kørte jeg ind i mig tærskeren. Der er, Det er også 11 minutter tilbage. Skal vi ikke køre over til mark 19 og så? Jo, men... tænker jeg. Nå, ja, men... Så får vi meget der. Der er kun vi skal jo kun... Hvad skal vi have med? Nå, men kan du så ikke tage den anden traktor, og så køre gyldevognen over til køerne? Og køerne. Det kan du finde ud af. Ej, det kan jeg lige sige.
Og jeg ved godt, jeg holder stille. Det er bare fordi, at jeg har lige sådan en lille kort ved siden af mig, hvor jeg kan se, hvor de er. Praktisk. Det er ved mark 35 er de kørende. Ja. Og jeg skal over til mark 40. Vi kan... der er vi. Ja. Jeg er sådan lidt læk her på gårdspladsen, fordi at alle tingene lige står her. Det er lige meget. Kan du huske de der store garage der? Ja. Jeg havde i en på et tidspunkt. Ja, den skal vi, sådan nogle skal vi ikke have igen. Nej. De er mega forvirrende, sådan set. Okay. Nej. Det var ikke det, jeg skulle. Jeg nåede ikke engang at få sat det hele i orden. Det er ikke i orden. Ja. Okay. Ja. Se det nu. Ej, lækker. Så læk. Ja. Se, det er der vejen, den er. Så skal jeg modsatte vej. Så det vil sige den her vej. Og så skal jeg sådan set bare fortsætte, tror jeg. Har du fået gyldevognen med? Nej, det er lidt svært, når jeg lægger i gang. Ja, okay. Men jeg er tæt på. Men du lægger ikke lige så snart du kommer ud fra gårdspladsen, vel? Nej. Okay. Det er også derfor, vi lige skal sprede maskinen ud. Det er sådan lidt istrapist. Kunne vi ikke godt sige, at du betaler for benzin? Nå, men det er jo fordi, så mister du også penge. Ej, helt ærligt, jeg har kun $0. Til Ja, penge. så får du minus. Ej, det er bare... Det er ikke fair, Mikkel. Hold da op, det er godt nok utroligt, at den her, den kan trække sig op her, selvom den har en såmaskine med om bagved. Kom nu. Nå, det kunne den så heller ikke helt. Jeg ville ikke helt det, jeg ville. Yeah. Ja. Sådan. Nej, nu skal du gå. Vi kunne lave sådan et program, der hedder landmænd og sådan noget. Nej. Det var fejl, det der. Ej, nej. Altså, når jeg kører traktor, så er det også fail, men... Nå, men prøv at se, hvor meget fejl jeg har. Kom til at tage den af. Nå ja, det er ikke så godt, hva'? Så er der bare gylde over det hele. Nej, I får gå. Nej, så. Mand, det her, det irriterer mig lige nu. Det irriterer. Jeg er det sted, hvor at jeg med vold, der er sådan et sted, hvor man lige præcis skal komme ind med Volvoen, hvor den lige snitter. At man lige kan presse sig igennem, ikke? Hvad der? Det der kom jeg engang lige til at køre igennem. Så kom jeg bare lige igennem der. Altså med Volvoen, eller? Ja. Det er mega vildt. Hey, her er du om. Jeg kører ikke. Mikkel. Man kunne også bare vælge at tage den rigtige vej. Ja, det er også det, jeg tænkte på. Hvis ellers den her, den lige gad køre. Så er der. Det bliver noget godt. Noget godt af mig. Det er sjovt, jeg er ikke så god til at finde vej. Det ved du vist godt, ikke om, ikke? Ja. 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 Det er jo mark 28. Hvor? Nej, du skal ned til mark 35. Ja, jeg kan ikke finde vej. Se, der 40. Den er rimelig tæt på mark 40.
Skal jeg følge dig derhen, eller? Ja, det må du ikke. Kan du ikke bare følge mig hen til Mark 35? Jo, så kører vi den her vej. Er det... Vi skal det den her vej. Vi skal nemlig over sådan en bro. For at komme derover. Ja. Det skal nok blive sjovt at køre mig tasker her. Nej. Så skal vi have skærbordsvogne på. Nej, vi skal jo ikke have mig tasker der, så vi jo græs. Så det er godt. Nej, så skal vi have i den der kæmpe græsmaskine. Det er den, jeg har købt. Er det den, du kører med? Nej, det er den, jeg har købt. Græsmaskine. Hvad med den? Til at klippe græsset, eller måske. Den store der ikke kunne komme ind under laden, eller? Nå ja, den gang, ja. Det er den. Er det? Ja. Nå. Men skal jeg lige følge dig derhen? Du skal herop på toppen. Der er du. Godt. Jeg kører bare lige herom, fordi det er den vej, vi skal. Ej, jeg bliver seriøst forvirret, når du bare streger rundt hele tiden. Prøv lige. Okay, der skal vi hen. Nej. Ikke. Okay. Sådan der. Den her skal vi. Ej, helt ærligt. Vi kan sådan set bare lige stikke tværs over her. Jeg er ingen, der søger. Ja. Wayne. Ej. Så er vi der snart. Okay. Se, så skal vi lige op igennem. Jeg kører slet ikke på vej. Her ned igennem den her passage. Hemmelig. Den hemmelige passage. Og så drejer vi bare lige skarpt. Ja. Så er vi nede ved køen. Ej, jeg skal passe lidt på, når jeg har sådan en vogn her med. Kan du så ikke bare lige parkere den lige der? Prøv at vente. Eller faktisk bare fylde den op. Prøv lige, jeg skal lige se noget. Altså, er det ved den der tank? Ja. Den der store blå tank. Nå nej, ikke der herhen af, hvor jeg er. Ja, men prøv at vente. Så kører den. Og det er der, vi skal aflevere græs til dem. Ellers laver de ikke noget gylde, nej. Nej. Eller, det ved jeg sådan set. Herom. Se, så kan vi faktisk ligge græsset herom. Slik græsset af. Okay. Jeg sagde ligge. Ja, det ved jeg godt. Det er bare mig, der driller. Ej. Fylder du den op lige nu, eller? Jeg er i gang. Hvad er det, jeg skal trykke? Ja. Prøv at vente. Ja. Gør du det? Nej, jeg er ikke tæt på. Det er fordi, du skal nok også lige have vognen derhen. Skal jeg gøre det? Nej. Jeg ved godt selv. Du ved. Nu burde jeg... Nej, ikke helt. Jeg har 2 minutter tilbage. Kan du nu? Jeg kan ikke køre. Jo, så. Nej. Ej, helt ærligt, så kan vi Skal jeg ikke bare gøre det? Nej, den gør det nu. Flyver den op? Prøv at vente. Ah, sådan. Fylder du den op nu, eller? Gjorde jeg lige før. Men jeg sidder fast. Okay, du gør det. Så står jeg bare og leger med mine gode venner. Det er nemlig køerne. Her går. Der er nok ikke mere. Jeg står inde i en ko lige nu. Hvor står nej, det er ikke der. Hvad er det her? Nej. Hvad kan du så se? Okay. Vi driller hinanden. Ja, vi skal faktisk
Stop nu. Nå. Ja, vi Så. driller hinanden lidt. Det. Ja, den sætter vi bare lige der. Ja, Men farvel, folk. ja. Farvel. Så ses vi i afsnit 4. Ja. Hej.